Og Martinus kan man jo sige faktisk, at han er vel nok Danmarks bedst bevarede offentlige hemmelighed. Han er den forfatter i Danmark. Jeg har undersøgt antallet af trykte sider, og det når op udgivende sider med bøgerne og hans artikler. Det når op på ca. 9.000 sider. Men på trods af, at han har et så omfattende forfatterskab bag sig, så er han faktisk i offentligheden fuldstændig ukendt indtil i dag. Og Martinus er jo en ganske speciel person. Han er dansker. Han boede det meste af sit liv på Frederiksberg. Han var født i Nordjylland, og han blev født under ganske fattige vilkår og levede hos sine plejeforældre. Og han kommer senere i forskellige jobs som hyrdedreng og som postbud og så videre. Og som 30-årig arbejder han på Mariet Enigheden inde i København. Og der får han i 1921, da han er 30 år, der får han en kosmisk indvielse. Han bor faktisk inde på Nørrebro, inde på Jagtvej. Og der får han en kosmisk indvielse, hvor han i påsken 1921 får en oplevelse, han får en Kristusoplevelse. Og det sætter ham faktisk i stand til, man skal lige regne med, at inden han nåede de 30 års alder, var han faktisk fuldstændig ubelæst. Han har ikke læst noget som helst litteratur, eller teosofi, eller antroposofi, eller noget som helst. Men når han er 30 år, der får han den oplevelse, og den ændrer fuldstændig aldeles hans bevidsthed. Han får faktisk det, han selv kalder kosmisk bevidsthed. Og Martinus kan man endvidere sige, at for mit eget vedkommende, så har jeg studeret det en 12-14 års tid, og det har betydet rigtig meget for mit eget liv. Fordi de åndelige love, det er faktisk, åndsvidenskaben har med sin åndelige love, på samme måde som den materialistiske, fysiske naturvidenskab, har den jo sit område, så har åndsvidenskaben sit eget område. Åndsvidenskaben beskriver jo livet. Man kan ikke måle og veje det. Man kan kun se livets ytringer. Man kan se, hvordan livet ytrer sig. Altså, det beskriver blandt andet karmaloven på en logisk måde. Det beskriver reinkarnationsloven, det beskriver den seksuelle polforvandling, hvorfor der er så mange ulykkelige ægteskaber. Det beskriver rigtig mange ting i hverdagen. Martinus beskriver som den eneste, hvorfor mørket eksisterer i verden, og der har en logisk kærlig forklaring. Og Martinus siger også, at alt det, han skriver, det er, man kan ikke blive medlem af noget, det er frit til at studere for enhver person i hele verden, og man har sagt bare, tag det af det, man kan bruge, og lad resten ligge. Og når jeg kan sige for mit eget vedkommende, så har jeg prøvet at forstå de der åndelige love. Og de åndelige love er faktisk ligesom en slags færdselslov. Hvis man kan færdselsloven, så er det meget lettere at gebære sig i trafikken. Hvis man kan prøve at forstå de åndelige færdselslov, som bliver beskrevet i åndsvidenskaben, så er der faktisk en meget, meget stor mulighed for, at man lærer sig selv rigtig godt at kende. Og man lærer sine medmennesker rigtig godt at kende. Og man lærer, hvordan at man klarer vanskelige situationer i livet. Og hvordan man sætter pris på livet på en helt ny måde. Man får faktisk en taknemmelighed for livet. Martinus giver jo en forklaring på reinkarnationsprincippet, med en fuldstændig logisk begrundelse for, at vi lever ikke kun ét liv. Vi har uendelig mange liv, og mennesket er et evigt levende væsen, og de åndelige love er evige principper. På samme måde beskriver han karmaloven, og karmaloven det vil sige handlinger, der opstår på grund af vores egne handlinger. Så det vil sige, hvis vi vil have noget godt igen, må vi så noget godt, så høster vi også noget godt. Alle de her åndelige principper har Martinus beskrevet med hans kosmiske bevidsthed, med hans fulde dagsbevidste intuitionsevne, der satte ham i stand til at skrive bøgerne, hvor han var bare et redskab for guddommen til at forklare de evige åndelige love. Martinus arbejdede jo med hele sit værk fra 1921 til 1981, hvor han forlod det fysiske plan. Og 3 år før hans bortgang, det er faktisk helt præcist den 13. august 1978, der forklarer han en lille udvalgt kreds af mennesker, 3 amerikanere, 3 danskere og 1 kineser, på en lille lejlighed ude i Vanløse, at hans samlede værk, som han næsten har arbejdet på i 60 år på det tidspunkt, er det, der hedder det tredje testamente, og det er færdiggørelsen og afslutningen på Bibelen. Men ikke ud fra en trosmæssig sammenhæng. Det er en åndsvidenskabelig sammenhæng af alle livslovene. Og det er en forklaring, der går ud til alle mennesker, der går ud til hele menneskeheden, ikke kun til danskerne, den går ud til alle. Og den forener kærlighedsbudskabet i alle de store verdensreligioner, islam, buddhismen og kristendommen, i en stor åndelig videnskab,
som han kaldte åndsvidenskaben. Og senere blev et par år senere tog Jarl Borgen fra Borgens forlag, gik han med på at trykke hele Martinus' værk. Og værket udkom faktisk i 1900 og så vidt jeg husker i november 1981, et halvt år efter Martinus var død. Tusind tak, Jan, for den fine forklaring omkring Martinus' åndsvidenskaben.